før jeg ikke har bollet med nogen i skolen. Alle drenge, de grimme sos, og jeg tager dem. Jeg synes, alle grimme seriøst. Ikke en eneste. Flot. Jo, mig selv og Mathilde. Det er de flotteste i klassen. Lige nu spiser jeg vandmelon, fordi jeg har lavet det så meget. Og nu, jeg skulle starte en ny account, for jeg blev blogget på YouTube. Jeg mødte engang Sofie ned fra 82 og hun kukker lige med stritter, så jeg kiggede lidt forbi. Hvem er du? Hvad er dit navn? Er du her fra København? Og 2 billetter, luk med sweater, flyletter ned mod Torshavn. Randers til Næstved og Aalborg. Du ved det går.